det er koldt. Se, hvad jeg har fået. Det er kreakassen. Den er propfuld af hobbymaterialer. Der er et julebrev til dig fra mig. Og så er der glimmer og piberenser og mere glimmer og maling. Pomponer. Og der er sne. Det er vigtigt. Og en hel pose med sne. Ispinde. Åh, hvor bliver det sjovt. Se, Dino, han skal også have julehue på. Det er Nisse Dino. En ting er jo alt det, du har fået i kreakassen. Men supplér også med dit eget, altså fine perler. Jeg er sikker på, at du har alt muligt ind på dit værelse også. Pistacheskaller. Man tager ligesom bare det, man har. Ting, man har gemt, for at se her. Jeg har for eksempel en hel kasse med mælkepropper. Jeg samler jo altid toiletruller, kaffekopper, mælkekartoner. Og så ligger Anders, han ligger der og passer på. Ja, du passer på mit genbrug, ikke? Vi skal bygge rigtig mange fine ting, inden det bliver juleaften. Vi skal lave nisselandskab, der kan pynte i vindueskarmen. Vi skal lave pynt til juletræet. Og vi skal lave også pynt til julebordet. Og vi skal helt sikkert pakke en julegave eller to ind. Men lad os starte med det første. Fordi vi skal bygge Nulle. Og Nulle, hun er en nisse. Og hun skal bo i vores nisselandskab. Så når vi laver Nulle, skal vi bruge en korkprop. Og piberenser fra vores kreakasse og glimmer og karton. Vi starter med det. Jeg tager min korkprop og så ind af min piberenser. Og så snurrer jeg den rundt om. Sådan der, og laver lige lange arme. Og så sætter jeg en lille limklat der. Og en lille limklat der. Så tager jeg min karton. Og klipper to rundinger, som skal være Nulles øjne. Nulle, hun skal have grøn øjenskygge på. Hun er en rigtig pyntenisse, kan du tro. Så se, tag lige en tus. Og gør sådan der. Man skal altid pynte sig, når det bliver jul. Fordi jul, det er noget særligt. Jul er sjovt, jul er hyggeligt. Og i julen skal man være søde ved hinanden. Og man skal hygge sig. Se, Nulle har blå øjne. Jeg ved ikke, om du har set, at din mor har sådan nogen her. Det er falske øjenvipper. Det har Nulle også. Dem sætter hun på hver morgen. Og Nulle, hun har også glimmer i sin læbepomade. Så er den der. Stort, fint glimmersmil. Nulle har også fin kjole på. Se, så tager jeg sådan en kageserviet, som du har fået med i din kreakasse. Og klipper den i to. Men faktisk, inden vi skal lime kjole på, skal vi også lime fødder på Nulle. Så jeg tager en piberenser. Sætter jeg noget lim i numsen på Nuller. Og så... Se, nu kan Nulle få kjole på. En fin kjole med blonder. Og så bøjer jeg Nulles fødder.
Prøv lige at se, så. Få Nulle sko på. Se, så er Nulle fået høje hæle på. Blevet rigtig fin damenisse. Og hun skal også have nissehue på. Og man kan jo klippe sin nissehue ud af karton. Man kan også finde en plastprop. Jeg vil lave en plastprop til Nuller. Så jeg tager en hvid piberenser. Så er Nuller klar. Og Nuller, hun er bedste venner med Palle. Og det her, det er Palle. Og så kører de race, juleræs, fordi der er så mange ting, de skal nå, inden det bliver juleaften.